Kom så, Alex! Kom så, Alex, det er her! Kom op, hvis du kommer op på den vej. Kom op, Alex! Yes! Godt, godt, det er dig. Foran med en advantage! Han går ind, kom i nærheden af Swifter. Kom her ned! Han går ind, prøv så med. Tag fat i armen og rejs dig op. Fat i armen og rejs dig op. Stå op. Der er 1 minut og 20 sekunder! 1 minut og 20 sekunder. Pas på armbar, Alex! 20. Kom nu, Alex! Skal vinde den her, Alex. Kom så, Holmes! Der er 1 minut tilbage, bro! Hele vejen, bro! 1 minut tilbage, 1 minut! 50 sekunder, Alex. Der går ikke under vejen. 50 sekunder! Du er foran på en advantage. Pas på huggen der. Godt. Altså, Alex. Ned, så han ikke under garden. 35 sekunder! 30 sekunder, Alex. Stadigvæk foran med en advantage. Og ikke lad ham slippe. Hold balancen, Alex. Hvad fik kamp er det? 20 sekunder! 20 sekunder! Hold han til benet. Hvad fik ham? Alex, bare hold 20 ham. sekunder! Hold den! Hold den, Alex! Hold ham, Alex. Hold ham, Alex. Hold den, Alex! Yes! Hold den. Det är dags för några prisutdelningar till i prispallen. Vi söker nu en guldmedalj. Minus 74.